Jeg hedder Jesper. Jeg er fra firmaet Arkicon, arkitektfirmaet bag Albehus. Det vi ser bag os er et Albehus, 190 kvadratmeter, opført efter i skandinavisk arkitektur i god dansk håndværksmæssig kvalitet, som I kan se med liste tagdække, tagpap, træbeklædning og vinduer placeret mod syd, som er med til at optimere energiforbruget i huset. Det gode håndværk, kvaliteten, er kombineret med energitiltag, som I kan se på huset her, i form af solceller, det kan være varmepumper, genvækstanlæg, alt sammen med til at energioptimere bygningen. Huset er opført i lette konstruktioner. Her et længe hus, men det vil altid være en mulighed for at forlænge huset eller bygge en vinkel til. Et godt indeklima, det er mange ting. Det kan være blandt andet lys, som I kan se her i det her hus her, med sydvendte vinduer, som giver et rigtig godt lysindfald. En anden ting for at sikre et godt indeklima, eller er en ting som lyd, som der er fokuseret meget på i det her hus, i og med der også er valgt lofter til kip, så har bygherre valgt her at få etableret lydlofter. Og hvis man går længere ned igennem huset, kommer man jo så ned til børneværelserne, som er adskilt fra dagligstuen med teknikkernen i form af køkken og bad og bryggers. Det gør så, at børn de kan sidde nede i værelserne og være ugeneret af, hvad der sker i resten af huset. Den opdeling af huset med teknikkernen i center af huset gør, at man kan få opdelt klimazonerne, sådan så at værelserne for eksempel kan have en temperatur, en anden temperatur i badeværelset, køkken og en anden temperatur i soveværelset, alt afhængig af, hvorledes rummet også er orienteret mod solen.